healthy, Helga. Your health depends on me. Og der er lille Geo på vej hen til køleskabet. Men hvilken skuffelse. Ej, der er ingen cola. Jeg tror, jeg vil købe det på nettet. Nu trykker jeg på indkøbsliste. Det har jeg set min mor gøre. Og jeg vil have noget helt nyt. Jeg vil have cola. Hvad? Jeg kan ikke få cola. Jeg får tilbud om vandmelon og gulerødder. Mor! Ja, lille Geo, nu skal jeg være der. Hvad er der, lille Geo? Jeg vil have cola. Jeg vil have cola. Ja, nu er det jo lørdag i dag, så pyt, systemadministration. Hvad er det, kan lige få en... Kan det være Cola Light? Cola Zero. Cola. Tik. Og så kører vi over til Irma. Juhu!